Hej og velkommen til denne video, hvor jeg lige kort vil vise jer, hvordan vores Microsoft SharePoint extension fungerer. Mit navn er Andreas Lauridsen, og jeg er udvikler her hos Nexign og har blandt andet været med til at udvikle SharePoint integrationen her. Det første I skal gøre er selvfølgelig at få sat SharePoint integrationen op. Det kan I selv gøre inden for jeres kontrolpanel, hvor I følger vores guide til det, eller I kan tage kontakt til os, og så hjælper vi for det. Eller hjælper vi med det. Når I gerne vil sende en sag ud fra SharePoint, så går I egentlig blot ind på jeres Microsoft SharePoint. Her har vi vores. Når I er inde på den, så skal I have et dokument library, hvor I har jeres dokumenter liggende. Der er også lige noget opsætning inde på SharePoint, man lige skal igennem, for det virker det her, men det er alt sammen noget, vi hjælper med ved siden af videoen her. Godt, så i det her tilfælde, der har I fået sat jeres SharePoint-integration op, og det hele skulle gerne virke. Når I gerne vil sende en sag ud, så opretter I en folder, eller I har nok allerede en folder til den sag, I gerne vil sende ud. Nu kunne det her være en lejekontrakt, for eksempel. Eller man kunne have en folder, der hed lejekontrakter, og så under den kunne man for eksempel have en folder, der hed Kappevej nummer 24. Så har man altid denne ejendom for eksempel, hvor man så kan gå ind og se, hvilken lejekontrakt har jeg her på. Når I så har oprettet de mapper, som selve aftalen skal ligge ind under, så kan I så uploade det dokument, eller oprette dokumentet inde i SharePoint. Der kan du også justere i dine Word-filer osv. Så nu er vi nået til det sted, hvor vi egentlig har et dokument liggende. Det kan både være en PDF, det kan også godt være en Word. I det her tilfælde har jeg bare uploadet en PDF-fil. Den vil jeg gerne have underskrevet via Nexign. Så trykker vi egentlig bare på marker herude. Man kan også godt, hvis den er sat op til det, så kan man også bare højreklik og trykke underskriv. Men på vores system her, der er den kun sat op til, at man kan trykke herop. Når jeg så har markeret mine dokumenter, så kan man enten så ligger den herop, alt efter hvor mange knapper I har i jeres SharePoint, så kan man trykke på den her, der hedder NS underskriv. Det vil altså sige, at man beder om en underskrift på det her dokument her. Sagsnavnet vil automatisk få den yderste mappe navn her. Man kan selvfølgelig bare slette den og kalde den lejekontrakt Kappevej. For eksempel. Så kan I vælge den e-mail skabelon. Der har I forhåbentlig allerede oprettet nogen inde på Nexign, og ellers så vil I have en standard e-mail skabelon her. I det her tilfælde kunne jeg for eksempel sende en Frederik præsentation test afsted, og man kan vælge, hvor mange påmindelser man vil sende. Lige i denne her sag, der vil jeg egentlig ikke sende nogen påmindelser, det slår jeg bare fra. Trykker vi næste. Og her der har vi så de modtagere, som vi gerne vil tilføje til det her dokument, som vi gerne vil have underskriver. Jeg kan tilføje så mange modtagere, jeg har lyst til. Og den integrerer også til vores database, så den vil automatisk, hvis I har skrevet til den modtager, sendt dokumentet til den modtager før, så vil I automatisk kunne gå ind og tilføje deres mail her. Den vil ret hurtigt komme frem med, hvem det kunne være, du vil sende dokumenter ud til. Man kan også godt vælge, at personen her ikke skal underskrive, for eksempel, så personen bare bliver CC, det vil sige, at han modtager alle mails omkring den her sag. Jeg kunne også vælge at sige, hvis den her person skulle underskrive, for eksempel, at jeg gerne vil have en underskrift fra min kunde, før jeg selv får en. Det vil sige, det her det er sådan en sorteringsrangering. Det vil sige, at han er nummer 1, der skal underskrive, og jeg bliver så nummer 2, der skal underskrive. Der kunne jeg også godt have en tredje, der så skulle være nummer 3, der skulle underskrive, for eksempel. Nu sletter vi bare de her modtagere, og så går vi videre til overblikket. Når vi kommer til det sidste overblik her, så er det, at vi kan lige få et lille overblik over, hvad har vi kaldt sagen. Så kan vi også vælge, hvilke af de dokumenter, vi har uploadet, eller som vi har markeret, skal egentlig underskrives. Jeg vil gerne have, at denne her skal underskrives i hvert fald. Man kan også lige, hvis man ønsker det, så kan man lige se dokumentet for at være sikker på, det er den rigtige, man nu har markeret. Så kan man også se her, hvor mange kreditter man vil forbruge, hvis det er personerne går ind og underskriver. Det her lille checkmark her, det betyder, at Andreas han skal underskrive kontrakten. Hernede der kan vi indsætte den besked, vi gerne vil have,
som personerne modtager. Det vil sige, her der står der kære recipient name, det vil så ændre sig til kære Andreas, når den sender den ud til Andreas i hvert fald. Så trykker vi på send, og så skulle der meget gerne, ja, så kommer der en lille pop-up her, hvor der står, at sagen blev oprettet med succes. Så det er jo dejligt. Når den er sat ind, så burde man fra sin NextSign kontrolpanel kunne se, at den her ligger der som seneste sager, at den, så kan vi egentlig se, at den skulle gerne være blevet sendt ud. Så nu kan vi gå ind på vores mail, og det ser ud til, at der er kommet en e-mail her. Så går vi til læs og underskrive dokumenter, og det her, det kender I jo fra, når I underskriver et dokument digitalt i dag. Så skal vi lige bruge vores MitID. I 2 sekunder. Og vi trykker fortsæt. Og bruger sit MitID, som man nu plejer. Sådan der. Når vi nu har gjort det, så får vi mulighed for at underskrive dokumenterne og lige bekræfte vilkårene. Så skulle sagen egentlig gerne være underskrevet. Og det vi så kan se, som også er lidt smart her, det er, at når sagen er underskrevet, så går der lige op til et par minutter, og så burde den gerne automatisk ryge herind. Det vil sige, de personer, der sidder og arbejder med jeres dokumenter til dagligt, behøves faktisk ikke adgang decideret til NextSign. De kan se alt, hvad der foregår herinde fra Microsoft af. Det er klart, hvis man så senere gerne vil se, hvornår har personen modtaget dokumenterne, hvornår har han åbnet dokumentet, og hvad der nu ellers kan ske på en sag, så skal man have adgang til NextSign. Men hvis man bare har adgang til sin SharePoint, så burde man altså kunne se dokumenterne, der er underskrevet herinde fra. Vi sender automatisk de her reminder ud, som man også har valgt, og det hele fungerer stort set automatisk. Det eneste, som man lige selv skal holde øje med, det er selvfølgelig, at dokumentet det lige kommer ind igen. Men det burde det gøre helt automatisk, så det behøver man ikke holde øje med, men det er mere, hvis man så senere hen, hvis man ikke har adgang til NextSign, så er det måske rart nok lige at være sikker på, at sagen den er underskrevet. Og den kom ind der, kan vi se. Så der er en ny mappe, der hedder underskrevet, den 16. 1. 2025, 10.48 blev den underskrevet. Og vi kan så se her, at dokumentet det ligger her, og vi kan så åbne det. Nu kan vi se, at der er blevet tilføjet de her dokumentnøgler, og dokumentet det er signeret med NextSign. Yes. Tak fordi I så med. Jeg håber, det virker spændende, og hvis I ønsker den her integration, så kan I altid kontakte os, og så hjælper vi selvfølgelig med hele opsætningen. Det kræver, at man har en NextSign-konto.